Jeg hedder Sara Blædel. Jeg hedder Mads Peter Nordbo, og sammen har vi skrevet bogen Opløst. Jeg synes, en af de ting i virkeligheden, der har været helt vildt skægt ved at lave et samarbejde, og jeg mener det alvorligt, jeg troede ikke, at det var noget for mig, fordi jeg virkelig godt kan lide, at det hele foregår inde i mit hoved. Jeg kan godt lide det rum, man skaber for sig selv, når man sidder og skriver. Ja. Men det har været, at vi er så forskellige i vores tilgang. Ja, meget forskellige. Men det var også det, der ligesom var ideen med det hele, ikke? Altså, at vi havde med vores ting med, som vi kunne putte ind i bogen. Mads, han er helt vildt god til det, når det bliver uhyggeligt og trangt, og altså det der, den type spænding. Og jeg tror, at det jeg kan, det er måske noget med personerne, hvordan de er. Ja, du er super stærk i personer. Og du er super stærk på alle mulige andre måder. Ja, ja. Man kender jo sine egne, hvad skal man sige, stærke sider, ikke? Ja, ja. Og når man så spiller op imod en anden forfatter, der også er så rutineret i at skrive, så kommer der bare noget helt andet frem. Ja, jeg synes virkelig, virkelig, det har været skægt ja, og berigende. Helt fantastisk. Og så vi er også, heller ikke skændtes. Nej, det synes jeg ikke. Nej, det har vi ikke. Overhovedet ikke. Det har vi ikke. Altså, hvis man ser bort fra det der med, at Mads han laver en pisseflot og lækker plan, som jeg så kasserer, for at komme ind med nogle andre ideer. Ja, det synes jeg altså virkelig. De var også gode. Men jeg synes også, det har været sjovt, at vi ofte, hvis der har været et eller andet, vi var i tvivl om, så har vi faktisk næsten kommet frem til den samme løsning. Ja, når den ene ligesom har gået rundt og tænkt, når jeg ringede til Mads dagen efter, vi jo stort set talt sammen hele tiden, så kommer jeg med et eller andet og siger, jeg synes sgu ikke rigtigt, det her det fungerer. Og så siger hvor er det skægt, du siger det? Nogle gange så tror jeg bare, du siger det for at please mig, men det tror jeg. Jeg har noter. Ja, siger du, jamen, det er præcis det samme. Ja. Men der er, tror jeg, helt alvorligt ikke et helt afsnit i Opløst, som vi ikke begge to har skrevet. Nej, det er der ikke. Det er der ikke. Altså, vi har simpelthen skrevet ind over det hele begge, og skrevet det synes jeg har været skægt. Og ændret og fået idéer og tænkt nyt. Og altså, jeg er faktisk blevet en vildt fed bog. Jeg ved ikke, hvad jeg havde forestillet mig fra starten, fordi altså, der burde jeg jo have gjort nogle tanker om, hvad vi skulle lave begge to med. Men det havde jeg egentlig ikke. Jeg tænkte bare, at det ville være godt at have lige præcis dig med. Det er jeg glad for, for det har fandme været sjovt. Det har virkelig, virkelig, virkelig været en fornøjelse. Ja, det har det virkelig.